Velkommen til Unibet TV. Vi skal tale om kampen mellem Liverpool og Tottenham i den engelske Premier League. Sådan to klassiske navne, som klinger rigtig godt. Og jeg ved ikke, at du har lidt holder med de røde, og jeg kan så sige, at jeg holder lidt med de andre. Så kan vi jo diskutere lidt lige om det. Liverpool hjemmebane. Hvor store favorit er det i din bog? Ej, de er ganske store. Jeg synes, endelig er vi der. Offensiv fodbold, bomber mål ind. Der går desværre lidt for mange ind i den anden ende, men det lever vi med. Som jeg siger, offensiven er rigtig, rigtig stærk, og de ser rigtig gode ud. De har heller ikke så mange andre turneringer at koncentrere sig om, og det synes jeg, man kan se. De ser friske ud. Og så sådan kigger på Tottenham nu, fik de et flot comeback i weekenden, men... Det har været mere bombende. Det har været mere bombende, og især deres defensiv ville jeg være bekymret, hvis jeg var manager. Mm-hmm. Jeg synes ikke, de har Liverpools klasse, men dog offensivt er de også en trussel. Selvfølgelig er det især mod Liverpools forsvar. Men jeg mener, at Liverpool har 12 sejre ud af 14 kampe på hjemmebane. Det i sig selv er skræmmende. Og det her med, at vi er inde i den afgørende fase i turneringen, det er nogle år siden Liverpool har været med så langt fremme i turneringen, og stadig muligt for at vinde mesterskabet. Hvor meget tror du, det spiller ind sådan mentalt på spillerne? Og noget i hele klubben, tror jeg. Det gør det også på mig. Altså, jeg går også og tænker, hvornår snubler vi, fordi det har Liverpool altid gjort. Der er desværre ikke så mange, der kan huske den der situation, hvor Liverpool bare vandt og blev mester rimelig sikkert. Og det kan godt blive en faktor nu, at Tottenham måske kan sætte en kæppe i hjulet den vej, at spillerne kan blive lidt stresset. Men skal vi ikke sætte vores lid til, eller jeg sætter min lid til, at dem op foran, de ikke er påvirket? Per, jeg ved også, du har ligesom mig en forkærlighed for gæsterne fra Tottenham, men hvis du sådan lige skal lægge hjertet væk og kigge med fornuften på den her kamp, er det så også Liverpool, der er så klare favoritter, som de er i øjeblikket? Ja, det er det. Hulk. Det er lidt hårdt at erkende, men som Gaxa han også siger, det er to... gavmilde forsvar. Og det er nok problemet, at hvis vi siger, at forsvarerne er lige gavmilde, så kigger vi så på, okay, hvem har så den bedste offensiv? Der må vi så bare sige, at det der angrebskommando, de har over hos Liverpool, det er bare bedre, end det Spurs kan diske op med. Ja, det er lige før de to har scoret flere mål end Tottenham i hele sæsonen. Ja, altså det måske sige, de har nogle indkøb, ikke? Og Soldado, hvor mange? Han har scoret et eller to mål ud fra åbent spil. Sådan. Så kan de måske sætte deres lid til Christian Eriksen. Altså, vi kan fokusere lidt på, at det er en dansk duel og alle de der ting, men skærer vi det helt ind til benet, så er Liverpool ret store favoritter. Ja. Så store favoritter, så i skrivende stund omkring halvanden i også er fornuftigt at spille på? Det kommer an på, hvilket hjerte man har. Altså, det kan da godt være, at du og jeg skulle sætte vores et par hundrede kroner sadler på en Liverpool-sejr, fordi så har vi i det mindste blodpengene. Blodpengene. Men ja, hvad er det, du synes, at der har fungeret så godt ved Liverpool? Det er selvfølgelig klart, det er den offensiv, de har scoret. Jeg er over 80 mål allerede i sæsonen. Hvad er det, de gør så godt i år, som de har kæmpet lidt med de sidste år? De spiller frisk til, og så synes jeg, at nogle af spillerne langt om længe er trådt i karakter, men Henderson fordeler boldene rigtig godt og har taget noget presse fra Gerrard, som har løbet rundt med det alt for længe. Ikke? Sterling gør det også rigtig, rigtig fint. Der er noget fart på kanterne. Og de skaber bare mange chancer. Og så er det som om, som du også er inde på, dem op foran har ramt hinanden. Altså, de har fundet ind i et godt samarbejde, og de maser på og bliver ved. Og så er de drevet af en eller anden sult, for at nu skal det være. Og det virker som om, det hele er fryd og gammel. Der er ikke noget ballade derovre, og de maser bare på. Så det er sådan en hel stemning omkring det. Den er bare rigtig god. De skal holde kadancen en 6-7 kampe endnu, hvis de skal med til målstregen i ligaen. Men altså, der er stadig et lille hul til Chelsea og måske næste City, hvis de får fuld gevinst af de kampe, de har i hånden. Tror du på, at de kan være med til sidst? Ja, ja. Og jeg håber det også helt vildt. Det kan være, det er det, der er styret. Men, ja. Men altså, jeg frygter også den der snublen mod West Bromwich, Fulham, Sunderland, hvad nu ellers der kan komme. Ikke? Jeg tror ikke, det bliver mod Tottenham, fordi der er de gearet op i hovedet til, den skal vi vinde den der. Men der kan jeg godt frygte, at City og især Chelsea måske er lidt skarpere, men skal vi ikke bare sige, at det er opdaget i første sæson er forbi. Men Per, du snakker også om snublende forsvar. Det kan man jo også se, når man kigger på statistikkerne og på kampene. Er det så sådan en kamp her, hvor vi kan forvente mange mål i begge ender? Ja, det vil jeg mene. Altså, skal vi ikke sige sådan... Umiddelbart, first of my head, ikke? Altså sådan en 3-1-sejr til Liverpool. Fordi vi har set så mange gange, at deres forsvar laver, her taler jeg Liverpools forsvar, laver nogle virkelig besynderlige fejl. Altså vi så dem mod Cardiff, hvor de også snoksover indtil flere gange. Men de har jo, altså det som Barcelona havde i gamle dage, jamen det er lige meget, at de putter en ind hos os, så går vi bare op, og så knalder vi et par stykker ekstra ind. Altså de har den der selvtillid, og de har den, de kan tillade sig at sætte deres lid til den her fantastiske angrebsmaskine, som de har op foran, hvor der nærmest er telepatisk kontakt mellem, ja, ligegyldigt, altså Suarez skal jo bare, ud af ingenting kan han lægge enten en aflevering, eller han kan gøre det på egen hånd. Og det er som om, at
det angrebskollektiv, de har, er simpelthen det, der gør forskel. Er det bedste, der er i Premier League i øjeblikket? Ja, det synes jeg. Det synes jeg der. Men man kan også se det på selvtilliden. Altså, de løber derind. De tror på det. Du kan se, når de går på banen, jamen, vi skal nok score. Og det er ikke fordelt, eller det er netop fordelt, hvor det tidligere var Suárez, der skulle lave det hele. Der er flere, der kan lave mål på det hold der. Og det kan man se på dem. Mange folk i boksen, mange til at samle op. De er over dem hele tiden. Og det, ja, det er selvtid. Så et spil på Suárez som målscorer. Måske ikke helt tosset, men om, som du siger, der er også mange andre, der byder ind. Hvor han så er i oplæggerens rolle. Jamen, jeg er meget frisk til, at han laver hat-trick. Det tror jeg bestemt, han gør. Det spiller jeg på. Du spiller tre mål af Suárez. Det, ja. Det må vi lige have slået op, hvad den giver, Per. Ja, ja. Men der er nok gode penge i den. Men Per, udover kampen, vi ser som altså, omkring halvanden lige nu til Liverpool. Men er der andre sådan sjove spillekampe, tror du, hvor der kan være lidt mere værdi måske? Sådan en 1-2-måls sejr, hvis man går op, altså hvis man skal være rigtig, rigtig flabet, ikke? Så plus 3,5, plus 4,5 mål. Altså det er et virkeligt målorgie. Altså hvis man så Tottenhams kamp, godt nok var det et imponerende comeback, de lavede mod Southampton. Men de to forsvarsfejl, ovenikøbet er den samme spiller, som går forud og som giver Southampton en tidlig føring. Prøv lige en gang, altså det her det var mod Southampton på hjemmebane. Prøv lige at forestille dig, hvad der sker, hvis de laver to forsvarskoks, der koster to mål mod Liverpool så tidligt i kampen. Plus så de andre mål, som Liverpool endte med at score. Lige præcis. Det kan gå frygtelig galt, og vi har set Liverpool massakrere et hold som Arsenal på hjemmebane. Arsenal, som egentlig burde have et bedre forsvar. Også selvom det forsvar, som Arsenal har, jo også har gået på glatis nogle gange før. Ikke? Men hvis et forsvar ikke står knivskarpt over for det Liverpool-angreb, så rasler målene jo bare ind. Målet rasler ind. Flest til Liverpool er analysen og forventningerne her fra studiet i Liverpools kamp mod Tottenham. Der er som altid masser af spil inde på unibet.dk. Find dem via mobilen, din tablet eller gå ind på din computer. Liverpool, altså Tottenham. Vi tror på Liverpools sejr her.